Hej, det er du ser. Og det er Viggo. Vi vil lave del 2 af Robot Ninjas. Vi skulle lige lave den der dum, ikke? Robot Ninjas. Og vi har fået den fulde version nu. Ja, som I kan se. Så vi kan vælge alle mulige mænd. Vi vælger en ordentlig dame med ordentlig stor patter. Og en pirat på den blå. Ja, og det skal siges, at jeg er rød den her gang, og han er blå. Og en med 4 arme. Banan. Og en muskelmand, tror jeg det. Du kan finde ham. Men jeg tager ham her på. Og han er mega nice. Så tager jeg min... Det er min private vød. Og det er han. Vi starter nu! Og det er bedst ud af 3. Boom, boom. Oh yeah. Bitch! Jeg tror du mener den her. Eller, du rammer 2 gange. 3. 4, 5, 6. Au! Styr dig. Boom! Nej. Boom! Du har ramt det 4 gange. Fuck. Oh yeah, Matrix. No. Come here, you fucking bitch! Men, og vi sætter ikke et link i description, fordi at... Det har vi gjort. Ja, episode 1. Så kan I bare gå ind og se det. Vi har fået lagt nogle mega mange videoer i dag, faktisk. Ja. Oh yeah, Matrix! Og det skal lige siges igen, jeg er den blå. Og jeg er So, excuse me. Au! Kræftet mig ikke slap mig i hovedet med dit ben. Viggo vandt. 1-0 til Viggo. Og vi tager den nye runde. Og det er bedst ud af 3. Ej, hvor er det dårligt rap. Nej, for dig. Din penge. Hold on. Der er 2 bier, faktisk. Men 6 er tegn. Væk! Boom! Shit. Du kommer ikke med dig, mand. Jeg owner Jeg kan ikke lide dig. Jeg owner dig! Du skal lige danse det her sted. Okay, jeg laver værmøller. Okay. Nej, det er meget løbende. Så vil jeg lave baglandssalg. Kan man ikke, kan man? Skal du lige danse? Så for snart. Sidder lige. Du må ikke vinde. Jeg vil ikke have, du vinder. Du var den blå. Nå ja, mand. Vi må lige sådan. Prøv. Sådan er det. Ej, hvad laver man det ikke færdigt mere? Bitch! Så godt som færdig, mand. Jeg vil ikke tage til en luder. Oh yeah. Oh yeah, nu dør du. Sådan der. 2-0. Sidste mål vinder. Hvem tror jeg? Sæt en link i description. Vi stopper den. Okay. Vi kan godt have et dagens spørgsmål. Ja, hvad skal dagens spørgsmål så være? Synes I vores videoer er gode? Hvis I skriver nej, så skal I bare lade være med at skrive. Nej. Sorry, der ikke er kommet nogen videoer i rigtig lang tid. Men vi har ikke kunne være sammen. Nej. Så i dag har vi lavet 5 videoer. Det er det måske. Er det det? Og vi har lige lagt en parkour-video ud, som hedder, hvad hedder det? Parkour-video? Nej, parkour-video. Ding! Ej, ved du hvad? Shit. Godt lavet, mand. Nej! Skal vi sige sidste mål, venner? Ja. Så står det 2-2, men hvad så? Det er nu lidt længere tid. Får I bare mere underholdning? Sidste mål, venner. Det er ikke godt det der, mand. Nej, potato! Okay, du må godt få en chance, fordi jeg venter sidste gang.
Oh yeah, jeg bare værme der. Oh yeah, skal du kraftedeme lære det. Den er så godt som hjemme. Lige tidsmanden. Jeg tror du vinder nu. Tror jeg også. Så er det tredje gang du vinder, eller anden gang du vinder. Ja. Og der skal nok komme en del episoder. Ja. Eller du får lige lidt tid før næste episode, den her. Skal I næste uge? Det er det. Okay. Ej, jeg rammer sgu da også dig, mand. Man ved sgu aldrig. Potato! Du slår bare lige hovedet af med dit eget hoved. Så kan du lære det, mand! Skal vi tage en sidste ende? Jo, det gør vi. Og så siger vi den sidste vinder. Nu er det alvor. Ja, det lyder ligesom i... til idræt. Der volleyball spiller vi. Okay, sidste mål vinder! Nej, ja, Sidste mål vinder! det Sidste blev mål jeg vinder! bare ved med. Sådan en time eller sådan noget. Ej, ikke en Halv. Ej, Ah! lort. Og så pakker jeg den lige ud af, så var det godt. Boom! Boom! Okay, den er vinder. Tror du? Ja. Jeg er totalt Matrix! Boom! Au! Au! For helvede, mand. Skal også ind og tjekke på Acting Bros. Ja, mand. Det var sådan noget. Og jeg er det funny man, og han stadig fedt. Det er chokolade, mand. Fuck off! Nej! Fuck noget lort! Oh yeah, babe! Jeg er ikke meget. Kunne du bare sige, det stod lige, det gør. Det tror jeg, det gør cirka. Ja, den tror jeg 3-3 nu. Ja. Jamen, like, subscribe, eller måske en lille kommentar i dagens spørgsmål. Ja. Synes I, vores video er gode? Så bliver mig lavet både. Og hvis I synes nej, så lad være med at følge dem. Vi gider ikke høre på jer, så kan I bare lade være med at se dem. Ja. Og Og undskyld, vi har dårlig lyd, det kan vi Ja. gøre noget for. hans mega gode stykker. Ja, og vi skal overbygge dem. Så det er godt. Lave billeder. Ja, vi ses. Ja. Farvel.